Hej og velkommen til Brændstrup Kristne Friskole. Som du måske har set, så står vi lige nu og mangler et par dygtige lærere til vores overvejende meget dygtige lærere. Kom med! Vi mangler blandt andet en idrætslærer. Og så kunne vi faktisk også godt bruge en naturfagslærer. Det er faktisk heller ikke helt også med en matematiklærer. 2, 4, 6, 8, 10. Det er et lige tal, vi kan lide. For hvis du ganger med et lige tal, får du et lige tal. Vil du din fantasi? Und wir könnten auch sehr gut eine Deutschlehrer gebrauchen. Also wenn du die deutsche Grammatik gut beherrschst, könnte es vielleicht eine Möglichkeit für dich sein, einen Platz an der Brændstrup Kirchlichen Privatschule zu bekommen. Das wäre eine gute Idee. Ja, bitte. Og andre fag kan altså også komme i spil. Så har vi en forberedelsesplads gjort klar til dig. Så det er sådan set bare at tage telefonen og ringe og komme og se skolen.